Velkommen til Ranevågveien 2. Mitt navn Knut Olav Åmås, jeg direktør i Fritt Ord, på vegne av Norsk Biografisk Selskap og Norsk Faglitterær Forfatter- og Oversetterforening og Fritt Ord. Jeg står her. Og det utrolig å stå her etter 25 år. 25 år etter at Norsk Biografisk Selskap ble startet. Jeg var første styreleder i selskapet, og var en av de som ble kontaktet av daværende nasjonalbibliotekar Bendik Rugås, som hadde den første opprinnelige ideen til dette selskapet. Da var jeg selv redaktør i Samtiden og biografiforfatter, men vi hadde gleden av å ha Fritt Ord med som støttespiller fra starten av. Og i dag har Fritt Ord gleden av å finansiere denne konferansen. Felles for de to organisasjonene som holder til i dette huset, altså Fritt Ord og NFFO, er at biografien i dag er en veldig sentral sakprosasjanger. La meg si litt på vegne av Fritt Ord. Litteratur er et av de viktigste feltene vi jobber med. Vi støtter ca. 300 sakprosabøker hvert år. Og i tillegg til biblioteker, litteraturhus, festivaler, kritikk og tidsskrifter. Biografier finner vi ofte i søknadsbunkene våre, og vi er med på å finansiere mange biografier. Det er jo et spleiselag, dette å få til skriving av biografier rent materielt. Det er NFFO, det er Fritt Ord, det er forlagene sin finansiering, og det er innkjøpsordningene selvsagt, og enda noen kilder. For biografien er jo en arbeidskrevende sjanger, og det er krevende også å finansiere den store innsatsen. Men desto mer glad skal vi være for den betydelige utvikling som har skjedd med sjangeren de siste 25 år, og at Norsk Biografisk Selskap har lykkes så godt i å være med på å etablere kritiske fora for denne viktige sjangeren. Vi har et annet refleksjonsnivå omkring biografien i dag enn for 15-25 år siden. Det blir utgitt svært velskrevne og godt tenkte biografier, og det blir utgitt svært etterrettelige biografier, så det var ikke alltid tilfellet før. Altså som virkelig er kunnskapsprodukter med noteapparat og sånt som andre kan bruke og bygge videre på, og som er metodisk og etisk reflektert også. Jeg tror også vi kan si at sjangerens status er hevet i akademia i Norge, og kritikere kaster seg ofte over biografier. Og av og til husker jeg også anmelderne å skrive ikke bare om livet, men også om teksten som beskriver livet. Der også sakprosaen blir anmeldt, og ikke bare handling. For biografien er jo life writing. Men det er nok å diskutere, og det skal skje her disse 2 dagene. Hvordan står det til i arkivene med kildene? Hvordan har sjangeren utviklet seg? Hvordan går det egentlig med kvaliteten i den nok så store strømmen av bøker? Blir de lest? Og hva med kritikken? Og hva kommer til å skje videre med denne spennende sjangeren? Mye av dette skal vi høre om og diskutere disse 2 dagene, og det er et veldig sterkt program styret i Norsk Biografisk Selskap har laget. Takk for det, og velkommen igjen i Fritt Ords og Norsk Faglitterær Forfatter- og Oversetterforeningshus. Dette sier jeg også på vegne av generalsekretær Katrine Sandnes. Før jeg gir ordet til selveste sjefen, styreleder i Norsk Biografisk Selskap, Harald Engelstad. Velkommen! Kjære alle sammen, det er veldig godt å se så mange her. Det er nesten litt dårlig samvittighet for å strekke dere inn på en så fin dag, men vi får nesten finne trøst i at værmeldingen tyder på at det ikke blir like fint utover ettermiddagen og kvelden. 25 år har gått siden stiftelsen av Norsk Biografisk Selskap. På baksiden av programmet, som ligger fremme, og som sikkert mange har plukket med seg, så står formålsparagrafen til Norsk Biografisk Selskap. Og i forbindelse med dette jubileet, som
i en større sammenheng ikke en forferdelig viktig sak, men altså det var en anledning til å liksom løfte fram det vi opptatt av, biografien og det vi holdt på med i selskapet. Det kanskje ikke alle som like fortrolig med en norsk biografisk selskap fra før, men det vanlige at vi holder 2 åpne møter på Nasjonalbiblioteket hvert semester, hvor vi tar for oss en biografi eller flere, eller også et tema knyttet til sjangeren som sådan. Og så det år om annet et seminar da, som dette. Det lenge siden vi har gjort noe tilsvarende. Jeg tror vi må tilbake til 2013 eller der omkring, for å finne noe av dette formatet. Så det veldig, veldig stas at vi har lykkes med dette, og jeg må bare si veldig, veldig varmt takk til Fritt Ord, til NFFO. Uten dem så hadde ikke dette latt seg gjøre i det hele tatt. Det helt åpenbart. Og så ligger det en dugnadsinnsats i dette. Biografisk selskap en ren frivillig organisasjon drevet på dugnadsbasis, så det mange i styret som har gjort en betydelig innsats her for å få satt sammen dette programmet. Jeg opplever jo at vi, hvis man ser på denne formålsparagrafen, berører alle de 4 elementene i den gjennom det programmet vi har lagt opp for jubileet. Vi hadde et veldig fint publikumsmøte i går kveld på Litteraturhuset. Det var stappfullt og veldig, veldig god stemning. Det var Guri Hjeltnes, som med i styret fortsatt, hun ledet en samtale med 4 forfattere som alle har skrevet om en av sine foreldre. Det var Sasha Majid, det var Ivo de Figueiredo, det var Marte Michelet, og det var Magnus Takvam. Jeg må få lov til å si at det ble svært vellykket. Så den publikumsbiten har vi på en måte tatt. Nå retter vi konsentrasjonen mer mot det faglige og mot sjangeren. Det lagt opp sånn at vi litt teoretiske i dag, og så går vi mer over i praktiske spørsmål i morgen, som har å gjøre med kritikk og med arkiver og så videre. Nå skal ikke jeg holde på ordet, men sammen med, altså rett under logoen på baksiden for Norsk Biografisk Selskap, så står det en e-postadresse. Og hvis man sender en liten e-post dit, så kan man tegne seg på mailinglisten, sånn at man blir holdt løpende oppdatert om kommende arrangementer. Jeg lover at det ikke kommer masse spam og sånn, så man slipper det. Så kan jeg opplyse i samme slengen også at det neste publikumsmøtet på Nasjonalbiblioteket blir 27. mai. Da skal Åsmund Svendsen komme og snakke om sin store biografi om Jens Arup Seip. Det tror jeg blir spennende for alle som har et snev av interesse for historie og historiefaget. Da synes jeg bare vi skal gå i gang. Og dagens program vil bestå av 3 foredrag, etterfulgt av en samtale mellom de 3 foredragsholderne, ledet av Arnhild Skræ. Og vi samler opp spørsmål til slutt til denne avsluttende samtalen, og da får altså salen slippe til. Og først ut av de 3 Birgitte Possing. Og Birgitte må kunne sies å være en trofast venn av Norsk Biografisk Selskap. Hun har besøkt oss flere ganger. Hun deltok i konferansen Kunsten å vekke til live allerede i 2011, og hun besøkte oss også i 2015 i forbindelse med lanseringen av den viktige boka hun skrev som heter så mye som Inn i biografien, og den har jo nesten fått status som en slags standardverk om biografisjangeren. Birgitte professor emerita i komparative kulturstudier. Hun har blant annet skrevet om ikoner i dansk og europeisk historie. Hun har skrevet om sammenhengen mellom biografi, kjønn og historie. Og i 2018 så nådde hun særlig bredt ut med boken Argumenter imot kvinner, som også inspirerte et teaterstykke med samme titel. Og Birgitte har også da mottatt en lang rekke priser og utmerkelser.
Hun har også bred erfaring som leder, styremedlem i Maersk-stiftelsen til og med, og direktør innen kultur- og vitenskapsfeltet. Og i fjor høst så kom hun med det selvbiografiske verket Klangbunnen i meg, en historie om familie, generasjoner og tidsånd. Den ligger faktisk til salgs ute i foajeen her. Og hun vil sikkert også komme inn på den dreiningen i sitt forfatterskap i det hun har å si til oss. Ta godt imot Birgitte Possing. Det er en kæmpe ære at komme her på 25-års jubilæet og fejre det med jer i dag. I kan være stolte af at løfte debatten om at forstå liv i Norge. I Danmark er den stort set forstummet. I Danmark koncentrerer debatten sig mest om skønlitterære forfattere, der autofiktivt blander alle mulige løgne og sandheder sammen i en uforståelig pærevælling. Det skal jeg ikke tale om i dag. Men jeg vil nævne, at jeg selv for 25 år siden var opponent på Marianne Egelands disputat, Hvem bestemmer over livet? Og det var jo den, der gav anledning til at etablere Norsk Biografisk Selskab. Så også det er en særlig ære for mig. Jeg synes, det er skønt at blive inviteret i dag, også selvom det er nu 10 år siden, at mit mere teoretiske arbejde med den biografiske genre blev afsluttet, og hvor jeg så siden har testet mig selv ved at kaste mig over andre biografiske og kulturhistoriske værker, og det vil jeg også komme ind på i dag, hvad det kaster tilbage af lys på det arbejde, jeg lavede i sin tid. Men biografier kan og bliver ofte genstand for en intens offentlig nysgerrighed. I Danmark florerede debatten efter biografier om filosofen Søren Kierkegaard og om skolepioneren, min egen bog, skolepioneren Natalie Zahle for 30 år siden. I Sverige florerede debatten om statsmanden Olof Palme og biografien om forfatteren Astrid Lindgren. Og her i Norge har I fået debat også efter bøgerne om dramatikeren Henrik Ibsen og senest om maleren Edvard Munch. Det er jo sådan, at kendte kulturelle ikoner, som alle kender, bliver mødt med en enorm nysgerrighed og interesse. Jo mere kendte navnene er, jo mere opmærksomhed får de biografiske forfattere. Enten fordi de kommer til at bekræfte myterne om ikonerne, eller fordi de går hen og piller ved dem. Fordi de store personligheder, de ses som regel som en del af det kulturelle, nationale eller internationale selvbillede som en kulturbærer. Mindre personligheder kan selvfølgelig også blive store bare ved at blive fortalt. Og på den måde er biografier om disse personligheder en del af den løbende kulturkamp om livet. Om forståelsen af livet, det er et intellektuelt og et bredt sagprosafelt. Men den enkelte biografi bliver født ind i en meget, meget gammel genre. 2000 år gammel genre. Genren kan virke uoverskuelig, men den kan dog læses via et arketypisk mønster, som jeg skal komme ind på i dag. Det har jeg lovet Harald. På den ene side er en biografi altså en meget konkret fortælling om et liv, som er fortalt og fortolket af et andet menneske. Og på den anden side er den biografiske genre meget, meget mere. Der er vanvittigt mange måder at biografere på. Debatten om, hvem der fortjener en ny eller overhovedet en biografi, den debat har eksisteret siden antikken.
Og det har resulteret dels i litterære portrætter, nye litterære portrætter om liv, men det har også vist sig som et forsøg på at forstå en hel tids, en hel samtids, en hel kultur igennem et liv. Igennem portrætteringen af et liv. I det 20. århundrede, altså det århundrede, som vi har forladt, der var rigtig mange humanistiske intellektuelle optaget af det, som Virginia Woolf kaldte the new biography. Men på grund af biografiernes rygte for at være det, som en amerikaner kaldte en kannibalistisk blodsport, så rigtig mange værdige mennesker på genren med foragt. Og det blev også understøttet af mange årtiers strukturalistisk tænkning i akademia. Den havde gjort hele genren til det, jeg kalder en paria. Noget, man ikke talte om, og noget, som i hvert fald befandt sig i en metodisk lakune. Men i det 21. århundrede, der fik vi brug for at udvikle metoder, nye teorier om, hvordan vi fortalte og hvordan vi forstod menneskers liv. Det skete ikke kun fordi biografierne udgjorde en stor forlagsøkonomi, det gjorde det, men det skete også på grund af Vestens demokratisering, globalisering og de store fortællingers død omkring årtusindeskiftet. Stadig flere liv, stadig flere individer fik plads i historien og i nationernes kulturelle fundamenter. De mange biografier udviklede både litteratur og kulturhistorie til det, jeg kalder en ny, flerstemmig humanistisk kundskab. Den individualiserede tidsånd, som stadig findes, men som er truet på grund af mange ting, der sker i verden for tiden. Men den tidsånd gav plads til at forstå både de rationelle og de irrationelle længsler, tvivl, visioner, drømme, livsløgne og de modsatrettede handlinger i de enkelte personligheders liv. Den tankemåde, den genoplevede behovet for at gen- og nyskrive portrætter af de store historiske personligheder, og for så vidt også de mindre personligheder. Os, der har arbejdet med genren længe, siger, at enhver ny generation eller hver anden generation bør gentænke og nyskrive de store personligheders historie. Der skete meget, og det, der skete, det kalder vi i litteraturen for den biografiske vending. The biographical turn, le retour de la biographie, eller den store biografiske afstøvning, som man siger. Det var lige præcis den komplekse udfordring, som fik mig og et hold af internationale og tværfaglige forskere i et forskningsnetværk til at begynde at skrive metodisk og metodologisk om den biografiske genre i det 20. og det 21. århundredes første årti. Harald nævnte, jeg udgav ind i biografien, som blev oversat til engelsk, Understanding Biographies, og vi udgav også på nordisk plan Biography, Gender and History, Nordic Perspectives. Her udgav vi resultaterne af en meget stor analyse af, hvilke personligheder, der blev gentaget. Altså, hvem er det, vi gerne biograferer? Vi afdækkede over 2 årtier fra 1990 til 2011 en række biografier i 7 lande, og vi afdækkede en kønsskævhed, som i gennemsnit viste, at interessen for mænd i biografierne flyttede sig fra 90% af alle biografier til 80% på de 20 år. I de samme 20 år flyttede interessen for kvinder sig fra 10 til 20%.
I gennemsnit, selvfølgelig. Der var store forskelle imellem landene, USA, England, Tyskland, Frankrig, Sverige, Norge og Danmark. Men pointen ved den kortlægning var, at kønsskævheden selvfølgelig afdækkede eller afspejlede den reelle mandsdominans i det offentlige domæne bagud i historien. Men også det, at flere kvinder, der uberettiget havde været glemt i historieskrivningen, nu langsomt fik en plads i biografiskrivningen. De blev genindsat ind i historien. Ligesom flere kvinder kom på banen som biografiske forfattere. Dog med den hårdrejsende, mener jeg selv, konservative kønsspejling, at mænd skrev om mænd, og kvinder skrev om kvinder. Og de kvinder, der blev skrevet om, blev ofte set som den anden i forhold til en mandlig første person. Det var et mønster, som også bliver nævnt i det nummer af prosa, som er tilegnet biografien, som jeg har læst med stor fornøjelse, som ligger ude foran også. Men det var også et mønster, som jeg selv personligt med vilje kom til at bryde ved at koncentrere mine biografier om kvinder, og om de kvinder, der var førsteskikkelser, som i sig selv var pionerer og eller politikere. Men ellers så var det et meget klart mønster under den biografiske vending, at mænd dominerede blandt biografier om intellektuelle, politikere, kejsere og militærfolk. Mens kvinder dominerede blandt biografier om kulturfolk og samfundsoprørere. I dag ændrer det billede sig også med stor hast, fordi netop i disse år, kommer der rigtig mange vægtige biografier om kvinder. De vælter ud af skabene overalt. Og det betyder, at vi alle sammen, der arbejder med biografi, vi gentænker både greb, metoder, fortælleteknikker og hvilke liv, der er relevante at forstå. Og nu kommer jeg til det, Harald. Fordi for 10 år siden, der præsenterede jeg en analytisk måde at nærme sig det her overvældende spænd af biografier på. Biografier, der var publiceret før og under og efter den biografiske vending. Jeg forsøgte at finde en måde at tænke i biografiske arketyper for at få et analytisk overblik over det her vanvittigt, kæmpestore, enorme felt. En arketype, det er ikke noget i sig selv. Det er altså ikke noget, man kan gå ud og tage og føle på. Det er en form for matrix. Det er en analytisk kategori, som kan give en struktur til det vildt voksende og rodede billede, som den biografiske genre i sig selv er. Det er en metode til at forstå, hvad der er på spil i den biografiske fortælling. Lige præcis den biografiske fortælling, du har foran dig nu. Enten som noget, man selv vil skrive som biograf, eller som noget, en kritiker skal bedømme. Arketypen er med andre ord en indikator for det, man kunne kalde de nemt identificerbare egenskaber ved en biografisk fortælling. Det er en indikator, som afdækker biografiens narrative strategi. Det nyttige ved de her arketyper, det er, at de signalerer, hvilket ærne, hvilket ønske, hvilken intention biografien har. Er det en kanoniserende fejring af protagonisten? Er det en hagiografi, en helgenkåren? Eller er det det modsatte, en kritisk undersøgelse? Er det et integreret portræt af en personligheds karakter og egenskaber? Eller er det en stor liv-værke-tid-fortælling om en person, som havde stor indflydelse i sin tid og i sin samtid? Eller er det en mytisk, digtende
fortolkning af en dokumentarisk virkelig person, altså en slags historisk litterært eventyr. Skønt flere biografier kan omfatte flere af arketyperne, så kan den biografiske genre som sådan alligevel tænkes i 8 helt enkle arketyper. Og jeg nævner dem. De første 2 sammen, nemlig det, som vi kalder spejlbiografien, er en didaktisk biografi, hvor biografen, fortælleren, fortæller om hovedpersonens gode eller dårlige egenskaber. Altså det er sådan moralsk løftet pegefinger. Eller der er hagiografien, hvor ærnet er en religiøs fejring af en figur, som er mere eller mindre sand. De 2 arketyper er sjældne i dag, heldigvis. De var vigtige i antikken, middelalderen og renæssancen, men så fadede de ud. Den 3. arketype er personlighedsportrættet. Det er et portræt, det er en type, hvor ærnet er at forstå hovedpersonens psyke, karakter og sjæl. Man borer sig med andre ord ind i personen og lægger ikke så meget mærke til konteksten. Som om man gik ind og borede sig ind i et træ og glemte hele skoven rundt om. Den næste er den fortolkende biografi, hvor ærnet er en meget skarpt vinklet fortælling om dele af hovedpersonens liv. Vi så det for eksempel i den danske forfatter Jens Andersens bog om Astrid Lindgren, som handlede ikke om hele Astrid Lindgrens forfatterskab eller liv, men handlede om hendes melankoli. Den var styret efter det. Så er der prismebiografien, som er en biografi, hvor man igennem en hovedperson, man bruger en person til at se og forstå en langt større person. Så er der liv, værk og tid biografien, på engelsk Life and Times biografien, hvor ærnet er at forstå og fortolke og sætte personen, den store person, ind i en større samtid. Det er ofte dem, der bliver kaldt nu af den ultimative biografi skrevet, og den varer lige nøjagtigt indtil en ny ultimativ biografi bliver skrevet. Så har vi den polyfone biografi. Det er den biografi, hvor man forstår hovedpersonen med vidt forskellige stemmer, fra vidt forskellige vinkler, og lader de stemmer komme til orde. Og til sidst så er der prosopografien, altså den kollektive biografi, hvor ærnet er at fortælle historien om en gruppe, en familie eller en social gruppes liv og historie. Det er de 8 arketyper, og de sidste 6 bliver stadig brugt og udnyttet. Og som sagt, så blander den enkelte biografi ind imellem flere arketyper, og selvfølgelig kan typerne modereres og udvikles efterhånden, så man sidder med dem. Men den præmis, den arketypiske præmis, som vi udviklede i lyset af at have gennemgået flere tusinde af biografier, det er at hjælpe biografen og bedømmeren til at finde det metodiske standpunkt, som biografien har. Finde ærnet, finde de narrative greb. Alligevel, så vil jeg så i dag sige, at den konkrete biografi kan aldrig reduceres til en intentionel arketype. Der er rigtig mange andre ting end ærnet på spil, når man laver en biografi. Nogle af spørgsmålene blev rejst i går i den spændende diskussion. Andre spørgsmål bliver også berørt i nummeret af prosa, som er udkommet her, nemlig hvad er for eksempel biografen, altså den, der skriver biografien, hvad er hans eller hendes forhold til den biograferede person? Opfatter han eller hun hovedpersonen som en ven, som en fjende, eller som en kritisk
reporter, en distanceret reporter? Hvilke kilder har man brugt? Og det er vigtigt, hvilke etiske spørgsmål rejser sig i forhold til, hvor tæt man går på sin hovedperson. Genren biografi er som sagt mere end 2000 år gammel. Den spænder, hvis man skal summere op, så spænder den over den etisk-humanistiske genre, som i antikken hyldede de store statsmænd. Den udviklede sig over middelalderens helgendyrkelse af store kvinder og mænd, til i renæssancen de mere sekulære portrætter, hen over oplysningstiden til moderne tiders, til nutidens gennemlyste, vidensbaserede, mangefacetterede og komplekse biografier. Det er de sidste, vi som regel taler om i dag. Og nu vil jeg, for ligesom at hænge mig selv ud på til kritisk analyse, så vil jeg nævne 3 af de biografier, jeg selv har lavet, og hvilke udfordringer, hvilke problemer, jeg mødte i dele af dem. Og det er nogen, jeg har skrevet både før den biografiske vending, under den biografiske vending, og den sidste, som er udkommet her i høsten. Fordi, skål, der findes jo, når man skal skrive en biografi, der findes aldrig nogen enkle svar. For ligesom det enkelte menneske, det enkelte liv, ikke kan reduceres til en ideologi eller en litterær strømning, eller aflæses via sine kunstneriske værker. Jeg har lige brugt formiddagen på Munch-museet. Det var da ellers fristende at aflæse hele Munch på det museum. Men det kan man ikke. Fortællingen kan ikke reduceres til én arketype. I dag, der vil vi videre. Når vi arbejder med biografier i dag, så vil vi ind under overfladerne. Vi vil aftabuisere hemmelighederne, demaskere menneskene bag myterne, løfte slørene. Vi vil ned i skufferne og ind i de private arkiver, domæner og tabuer bag alle de klausuler, som vores hovedpersoner eller deres familier måtte have gemt sig bag. Der er nogle forfattere til biografier, der går ind i det aller intimeste, og måske digter lidt til, hvor dokumentationen ikke holder. Andre træder mere varsomt og fortæller, at der findes tavsheder og løgne, som hovedpersonerne selv har dækket sandhederne til i. Det er jo sådan, og det ved vi alle sammen fra vores egne liv, at hemmeligheder altid spiller en rolle i udviklingen af vores egen selvforståelse, både før og nu. Alle lægger vi strategier for at leve og overleve, hvad enten vi gør det bevidst, eller vi gør det tankeløst. Udfordringen for biografierne er, at det hemmelige, opfattelsen af det hemmelige, har ændret sig radikalt igennem tiden. Opfattelserne af, hvad der er tabuer, har ændret sig i demokratisk tid. Hvad der før holdtes dybt hemmeligt, luftes i dag. Alligevel går vi på usikker grund, når vi søger efter sandheden. Noget, som en har ville holde skjult i sit liv, kan i dag opfattes som småt eller ligegyldigt eller uskyldigt. Noget andet kan dække over noget helt særligt ved denne hovedperson, vi vil biografere. Noget helt særligt, som bærer nøglen i sig til forståelsen af hele livet eller hele livets virkemåde. Og netop dette sidste, det ægger behovet for at trænge helt ind i den inderste kerne af et bestemt fænomen, for at afdække så meget kompleks indsigt om dette liv som muligt. Det er i dag en humanistisk fortællers og forfatters drøm at kunne det. Men afsløringerne, som man måtte få fat i,
De kan have livsomvæltende konsekvenser for den biograferede eller for den biograferedes familie og efterkommere. Og lige netop det, sætter biografen i et etisk dilemma. Og for at det nu ikke skal blive så abstrakt, så vil jeg dvæle lidt ved, som sagt, hvad jeg selv har gjort ved nogle af fortællestrategierne, og hvilke etiske dilemmaer jeg har stået overfor, når jeg har mødt hemmeligheder og løgne og tabuer. Den første udfordring, jeg mødte for nu over 30 år siden, det var, da jeg skrev både en disputats og et litterært værk om Nathalie Zahle, som levede fra 1827 til 1913. Hendes skoler, hun var den store pædagogiske pioner, som også uddannede flere norske elever, og fik stor betydning i hele Norden. Mit ærne ved at skrive om hende var at afdække det paradoks, at mange af hendes elever, dem der kom ud fra hendes skoler, de blev pionerer inden for politik og erhverv og uddannelse. Det var kvinder, fordi det var pigeskoler. Men ikke desto mindre, så blev skolen kendt for det modsatte, nemlig at den dannede og uddannede de unge kvinder til beskedne og tilbageholdende personer. Og det paradoks, det passede jo ikke, det måtte jeg undersøge. Mit andet ærne var at humanisere historieskrivningen, fordi jeg selv var vokset op midt i den her strukturalistiske forståelse af akademia, hvor det enkelte menneske ikke betød noget som helst. Det var jeg uenig i, og det ville jeg gerne vise. Jeg vil vise, hvordan en stor personlighed både kunne bruge sin samtid, men også kunne bryde med den. Både kunne skabe nyt og kunne ægge til modstand i sin tid. Det arkiv, som jeg sad med, det var et kæmpe arkiv, som aldrig havde været åbnet før. Der var 417 pakker og bind med hver mellem 500 og 1000 håndskrevne sider. Over 3000 breve. Så der var nok at gå i gang med, når jeg også sammenlignede den med andre kilder. Der var så meget, så jeg også fik fortællingen om, hvad der ikke var. Fordi samtiden vidste, at Nathalie Zahle, hun førte en korrespondance med en norsk veninde, Mary Archer, søsteren til Colin Archer, igennem 44 år, fra 1864 til 1908. Der skrev de til hinanden 2 gange hver uge. Det er i alt 2.288 breve. Der var ingen af dem. Hverken i Zahle-arkivet eller i det norske Archer-arkiv, som ellers er rigtig stort. De 2 kvinder var nære venner. De var begge 2 ugifte. De rejste hele Europa tyndt. De var ligeværdige, og de havde en livslang fortrolig samtale. Det vidste deres omgivelser. De var kendt, og deres indbyrdes forhold var kendt. Men i tiden både under og før industrialiseringen og det moderne gennembrud, så var opfattelsen i borgerskabet, som de begge 2 var en del af, at den private og den offentlige sfære var skarpt adskilte. Man skulle ikke blande sig i det private. Normen var, at kvinder passede børn, mænd og familie i den private sfære, mens mænd udfoldede magten i den offentlige sfære. Det er sådan den her Habermaskske adskillelse. Men her gik 2 enestående kvindepersonligheder og færdedes frit i det offentlige. Der er billeder af dem, og de delte erfaringer med hinanden. De kommunikerede med hinanden. De færdedes privat, intimt og offentligt. Så min tanke var selvfølgelig, at der måtte ligge en ledetråd i forståelsen af, hvordan Zahle
tænkte om sig selv i denne korrespondance. Hvis jeg havde fundet korrespondancen, og jeg efterlyste den både i Norge, Danmark og Australien, hvor familiemedlemmerne Arts er udvandret til, den er ikke fundet, den er fjernet. Men hvis jeg havde fundet den, så var jeg gået helt tæt på. Helt tæt på også det privat intime forhold, fordi de 2 kvinder var ugifte, de efterlod sig ikke nogen børn. Den ene, nemlig Sale, efterlod sig en skole, og jeg kunne højst komme til at genere denne skoles pæne ry en lille smule ved at skrive om det, eller også kunne jeg gøre det ry større. Jeg var i hvert fald meget optaget af, hvilke gåder, der lå gemt i denne korrespondance. Jeg var i det hele taget, da jeg skrev min første biografi, som det var, drevet af det, jeg kaldte gådernes fascinationskraft. Jeg ville finde ud af, hvordan Sale overholdt tidens normer, og hvordan og hvorfor hun brød med dem. Så jeg søgte rundt i kanterne af det hul, som brevene efterlod, og jeg fandt meget, men slet ikke det hele. Og det jeg fandt, skrev jeg om. Også hemmelighederne. Næste udfordring. Den kom 15 år senere, hvor forlaget Gyldendal bad mig om at skrive et portræt, en biografi af den kontroversielle politiker Bodil Koch, som blev født i 1903 og døde i 1971. Hun var minister i lange perioder, i over 25 år. Hun var kirke- og kulturminister, men også kendt for at blande sig i international politik og udenrigspolitik, blande sig utidigt i alt muligt. Jeg skrev det, jeg kaldte en polyfon portrætbiografi. Bogen kom til at hedde Uden omsvøb. Mit ærne var at forstå, hvordan hun kunne overleve som minister i så mange år i en dobbeltrolle, som på den ene side offentlig intellektuel og kritiker, og på den anden side ansvarlig minister. Det ved man, at det kan man normalt ikke. Når man er ansvarlig for et ministerium, så skal man helst ikke sige for meget højt. Men det gjorde hun. Jeg havde adgang til fik hendes arkiv, og havde adgang til hendes mand Hal Koch, han var professor, til hans arkiv på Rigsarkivet. Og der var ikke nogen breve imellem dem. Heller ikke andet end en lille bitte notesbog. Ellers var alt fjernet begge steder. Og det var slående, fordi især Bodil Koch brugte meget af sin tid, også sin offentlige fremtræden, på at tale om en nytænkning. Når demokratiet skulle udfolde sig, og alle borgere skulle deltage i demokratiet, så skulle familien og familiens forpligtelser, individerne i familien, skulle lære at forpligte sig på familien på en anden måde. Dele pligterne på en anden måde. Det var hun kendt for. Både hun, Bodil Koch, og hendes mand, professor Hal Koch, var lige så offentlige personligheder som Alva og Gunnar Myrdal i Sverige. Og derfor var de meget optaget af deres egen gennemslagskraft, men også deres eget eftermæle. Deres børn levede, da jeg begyndte at arbejde på biografien, og jeg fik de sidste kilder af dem. Men ikke deres breve, men jeg fik til gengæld en liste over navne på personer, som jeg ikke måtte kontakte. Det skal man jo ikke sige til sådan en biograf. Både børnene og børnebørn levede endnu. Og det er klart, at den udfordring pirrede min nysgerrighed. Hvad skulle jeg gøre? Først respekterede jeg den. Siden var der visse informanter, som selv opsøgte mig, og jeg kunne se, at deres navne stod på listen, men de var kommet helt af sig selv, fordi jeg bredte rygtet ud, at jeg var i gang med at skrive om Bodil Koch, og så kom de selv til mig.
Deres fortællinger, plus 44 hemmelige breve, som jeg tilfældigvis fandt i et læg i Udenrigsministeriets arkiv. Breve mellem Hald og Bodil Koch, der skulle have været fjernet. Dem fandt jeg. De breve, plus de her informanters fortællinger, de forstørrede gåderne om, hvordan det her kendte Koch-ægtepar med 5 børn organiserede deres liv, og hvilke hemmeligheder de havde. De ikke alene forstørrede den. Jeg fik faktisk en hel del rigtig fæle ting at vide. Og jeg stod samtidig med den udfordring, at både deres børn og deres børnebørn havde lært af Bodil og Hald Koch, at familielivet, det skulle man ikke tale om. Man kunne godt tale om, hvordan de fordelte opvasken derhjemme, men ikke følelserne. De lærte en sætning, der hed, når journalisterne kom, og sige, og hvad kommer det for resten dem ved? Så hvad gjorde jeg? Altså, hvem var jeg, der nu skulle skandalisere de 2 kendte kokkers eftermæle ved at afsløre, hvad der foregik i privaten hos en moderne familie, som i løbet af det 20. århundrede gjorde det meste anderledes end de fleste? Ville jeg, og skulle jeg, trænge ind i den urørlighedszone, som filosofen K.I. Løgstrup har fortalt om, at hvert menneske skal have og har omkring sig selv, i forhold til at have sine private hemmeligheder? Der er nogen, der mente, at jeg skulle mase ind. Selv mente jeg, at jeg burde træde varsomt, fordi børnene og børnebørn stadig levede. Selvom 2 af de her informanter, de faktisk gav mig nøglerne til at forstå, hvad der var på spil. Jeg fik nøglerne, men jeg afslørede dem ikke. Forlaget ville have mig til at afsløre dem, fordi de vidste, at det solgte bøger. Så kunne jeg rigtig skandalisere kokkernes ægteskab og alle deres kontroversielle spørgsmål. Men jeg gjorde noget andet. Jeg gjorde det, at igennem fotografier, citater fra nogle af brevene, under fotografierne og måden teksten blev sat op på i bogen, der angav jeg til læserne og den fremtidige forsker, hvor de kunne lede efter nogle af nøglerne. Så der var sådan set indbygget en hemmelig strategi i selve måden, den var layoutet på. Uden at jeg hermed kom til at afsløre både misbrug og frygtelige fæle omsorgssvigt og andre tabuer i den der familie. Det er først i vores tidsånd, det er først i dag, at vi ser med mange biografier, at det nærmest er blevet et must at gå helt tæt på følelserne. At også lufte det, jeg kalder det privat intime rum. Jeg arbejder med 3 størrelser. Der er den offentlige domæne, der er det private, som handler om familien, hvordan man organiserer sig, og så er der det privat intime, som er det, som vi helst vil have for os selv. Det allerinderste. Og det var der også flere i går aftes af forfatterne, som sagde, det ville de aldrig afsløre. Vi har altid noget privat intimt. Jeg valgte at lade være med at være den, der skandaliserede. Og jeg vil ikke gøre det, i hvert fald ikke endnu. Nu må vi se, hvor længe jeg lever, eller om det bliver afsløret en anden gang. Den 3. udfordring. Det er en udfordring, som går helt tæt på mig selv og min egen familie i flere led. Og resultatet ligger herude på bordet. I høsten, i efteråret 2025, udgav jeg den bog, der hedder Klangbunden i mig, hvor jeg for mig selv tog et helt nyt skridt, som jeg aldrig havde troet, jeg skulle gøre. Det havde jeg vitterligt ikke troet det. Men nu er jeg blevet gammel,
Og så kan man gøre visse ting. Der er rigtig mange, der gennem årene har opfordret mig til at skrive mine erindringer, til at skrive min selvbiografi. Men jeg har takket nej. Og det er ikke så meget af blufærdighed, som fordi jeg af et ægte hjerte mener, at man kan ikke som forfatter skabe en tilstrækkelig afstand til sig selv. Altså den, der skriver en biografi, skriver om en biograferet, og der er en relation, der er en afstand. Men hvis den, der skriver, er den samme som den, der bliver skrevet om, så er der ingen afstand. Og så bliver man fedtet ind i sine egne erindringer, men også i det billede og selvbillede, man ønsker af sig selv. Og selv den mest trænede forfatter, selv den mest trænede biografi, kan næppe holde den afstand intakt i strakt arm. Jeg mener derfor, at dem, der gør det, der er rigtig mange af dem, der skriver selvbiografier, de skriver ind i det, som jeg kalder konstruerede legitimationshistorier. Man legitimerer sit eget liv ved at konstruere det sådan, som man gerne vil have, at det så ud. Også selvom der er forskellige skygger i. Jeg sagde i hvert fald nej tak. Men, og det her, det var for 10 år siden, da jeg blev opfordret til det. Men så har jeg i stedet for udgivet 4 bøger om andre, og blandt andet den her Argumenter mod kvinder, som Harald nævnte, og som stadig kører på bestsellerlisterne derhjemme. Det er helt utroligt, som den kører. Fordi der ofte er så meget uudtalt modstand mod at lukke kvinder ind, selv i ligestillede samfund, på de positioner, som mænd har haft for sig selv igennem mange år. Det er mere et magtspørgsmål end et kønsspørgsmål, men det er en helt anden historie. I 2023, der fik jeg fri tid, og jeg tog mod til mig. Jeg åbnede en æske, en skotøjsæske, som min 46-årige mor gav mig, da jeg var 14 år gammel. Det er 50 år siden. Hun gav mig strenge pålæg om ikke at åbne den, før jeg selv blev gammel. Så derfor så gjorde jeg, for at slå mig selv over fingrene, så bandt jeg snore om den, og jeg gemte den, og jeg har flyttet rundt på den lige siden, hele vejen igennem livet, men jeg havde ikke glemt den. Så i 2023, der tog jeg snorene af og åbnede den, og fandt bunter af breve, som var tæt bundet sammen. Årti for årti. Fra 1980-årene, altså fra krigens tid, og så tilbage til 1890-årene. I 3 døgn gik jeg ikke i seng. Jeg læste målløst alle brevene. Og så skrev jeg i min dagbog, og nu citerer jeg mig selv. Jeg vil gennem litteraturen skabe min livstidskæde som en samtale mellem mig og de 3 foregående generationer, som jeg har udvekslet mit liv med. Det skal være en bog om verden i mig, i mine forældre, i mine bedste og i mine oldeforældre. Om vores drømme og længsler, tvivl, tro og tab, begær og brud, og om de gåder, vi aldrig talte om, mens vi var i live. Men også en historie om den skiftende tidsånd, og om hvordan vi hver især i hver generation ramte tidens regler og normer, gik med dem eller imod dem. Om hvad det kom til at betyde for dem, der brød konventionerne, og hvad det betød for dem, der ikke gjorde. Citat slut. Det var det, jeg ville, og det var det, jeg gik i gang med. Og heldigvis vidste jeg ikke, hvor svært det blev. Det gør man aldrig. Så får man aldrig skrevet nogen bøger. Brevene gemte på nogle hemmeligheder, som vi aldrig havde kendt i familien. Det forklarede nogle tab, som havde trukket smertespor i min familie gennem hele min og min søsternes opvækst.
Og de gemte også og afslørede en vild stræben, som gav konturerne af nogle svar på nogle af de tabuer og gåder, som vi aldrig havde rørt ved. Jeg har derfor bygget bogen op som en kulturhistorisk detektivrejse, hvor brevene fra æsken rejser den ene gåde efter den anden. Og når jeg så med læseren i hånden udgravede og fandt svarene i det, der er vores samfunds rige kulturarv af kilder og breve i diverse arkiver og andre gemmer, når jeg så fandt de svar, så rejste der sig ofte en ny gåde, som jeg så satte op som cliffhanger til det næste kapitel. Sådan vævede jeg gennem et lag af fortællinger min families dramatiske historie, meget mere dramatisk, end jeg havde vidst. Og den vævede jeg sammen med den store Danmarks- og verdenshistorie. Jeg digter ikke i bogen, jeg udforsker. Jeg udforsker og udfordrer også mine egne erindringer og konfronterer det, som jeg troede, med en helt anden virkelighed. Jeg er inspireret af den russiske poet, der hedder Maria Stepanova, som har skrevet et stort værk, der hedder Til minde om erindringen. Til minde om erindringen. Og hun arbejder med 3 typer erindringer. De melankolske, de mættede og fantomerindringerne. De melankolske, det er dem, man har, når man sådan tænker, hvor var det dejligt i gamle dage. Hvor jeg savner det, og man græder lidt. Mens de mættede, det kan være om de samme erindringer, der tænker man på den som det, jeg lærte af. Jeg er mæt nu, jeg har lært af den erindring. Mens fantomerindringer er noget helt tredje. Det er det, som en familie kan blive enige om har fandtes. Det var det, vi gjorde. Det var det, vi stod på. Det var det, vi oplevede. Men det passer ikke. Det er et digt. Og de fantomerindringer har selvfølgelig også eksisteret i min familie. Så dem gravede jeg ud. Etisk, så udleverer jeg mig selv lige præcis hen til den privat intime grænse, som jeg også udleverer mine forældre og mine bedsteforældre til, og mine oldeforældre. Helt hen til, samtidig lidt over. Men jeg testede min tekst, min manuskript på mine søskende og min familie undervejs. Min metode var, at jeg delte mig i 3 personaer. Den eksistentielle Birgitte stillede alle spørgsmålene. Forskeren Possing gik i gang med at søge efter svarene, og når de var fundet, så gik personen Birgitte Possing, forfatteren Birgitte Possing, i gang med at skrive historien som en litterær detektivhistorie med flere plots. Det blev så en blandet arketype. Det blev det, som vi i dag, min redaktør og jeg, kalder en genrebrydende, kaleidoskopisk, kollektiv prismebiografi. Om 4 generationers udfoldelse, ikke som offer for tiden, men som bevidste personligheder, som hver især pressede på og spændte rammerne ud for den tid, den virkelige historie, som vi levede i. Måske, og det ved jeg ikke, er det, som I Norge kalder virkelighedslitteratur. I hvert fald så kaldte en af de store anmeldelser i Berlingske Tidende min bog for, og jeg citerer, en litterær stemmegaffel for et helt århundrede. Det blev jeg rigtig glad for det var det, jeg gerne havde villet. I hvert fald kan jeg opfordre enhver til at gøre det samme. Det er vildt sjovt at lege med og at udfordre genrerne. Tak for ordet.